så får de sådan nogle små krøller. Ikke også? Det gør Jesper også. Men nu er de væk. Han får også nogle, han får sådan nogle små krøller. Det er jeg ved ikke, jeg bliver fuldstændig mundlagt. Nå, nej, nu skal vi være, nu du er jo op der, Elvis Presley. Vi havde talt om Elvis Presley. Det er rigtigt. Han lavede blandt andet denne her. Oh, yeah.